Hello. Hello, Bruce. De er spastisk langt væk, de der bønder der. Jeg har to snapper af hans. Jeg er fuldstændig ens. Sorry. Tror jeg. Oh, fuck. Det går, du synes, du er clear, men jeg kan ikke fucking se dig, kammerat. Der er du. Skal du se noget rigtig dumt? Ham jeg slog ihjel, han ligger her og taler. Ja, han er cool. Ja. Som du ved. Jeg står lige over ham. Hvad spotter du mig? Hvad er du blevet spottet, Simon? Ja, jeg har lige slået ihjel her. Fuck, hvor var det dumt. Jamen, det er ikke et Ubisoft-spil uden en masse fejl i. Nå, ja, hvad snakker. Nej, ja, de er mega langt væk. Scrum. Oh, ja. Det stod det også 600 meter. Der er lige en fuck ton af fjender mod syd, hvor vi er på vej hen. Skal vi gå udenom den? Lad os lige se, hvilken vej de går. Jeg tror, det er bare hen imod os. Ja. Vi går højere om den. Giv nu slip på den stakkels mand, lad ham være. Eller vil du have ham set blive kørt? Motorcykler! Har du set de der ruiner, vi snakkede om? Hvad siger du? Har du set de der ruiner, vi snakkede om? Nej. Jeg tror heller ikke, jeg har.